Det her det er Morten og Peter The Movie. Hallo! Morten! Peter! Og vi var skoler! Hvad nu? Vi er færdige. I har taget blæ, eller hvad? Ja, vi skal have top. Skal videokameraet lige ind? Hallo, rundt. Ja. Nu kommer video med en lige. Hvad far for noget? Peter ligger nu. Peter ligger nu. Ja. Det gør jeg også for Peter. Ja, det er så surt. Peter ligger nu. Vi ser Peter. Har Peter. Hvad har I så lavet i dag? Jeg ved altså ikke her. Hvad fanden laver du nu? Det var altså ikke pænt. I slår om det. Ja, okay. Dejlig klade. Det kunne stå. Vi slår om den der Sara. Ups. Det må du altså selv gøre. Far, det går du altså tårt. Nej. Det gør du. Jeg går ikke med. Jeg gør ikke noget. Kom, Morten, du ringer. Hallo, hvem er det? Hallo? Hvem er det? Hallo, det er politiet. Hvad? Hvad fanden laver du nu? Nej, det må ikke komme. Nej, det der, det kan du ikke finde ud af. Ja, jeg ringer til børneværnet. Nej, mand. Nu går jeg selv. Ja, nu går vi selv.